vi i Storcenteret. Ja, så skal bare lave forskellige ting. Ja, og det er der. Og det er derfor, jeg synes, at racisme ikke er okay. Sådan noget Carhartt-bukser, det her, som er sat ned Ja, i 94. Men det er det, jeg har på udsalg lige nu. det er også bare sådan normalt. Jeg skal lige spørge, går I og optager herinde? Må man ikke det? Helst ikke. I skal helst ikke optage uden at... Bare lige, Ja. det skal ikke postes nogen steder. Ja. Du kan se, at din kammerat står og optager, at du har mikrofon på. Ja, skal jeg så gå ud? Nej, du må gerne være her. I skal bare helst ikke optage herinde. Jeg skal i hvert fald ikke være med på en masse. Jeg skal så sådan som dit billede ud. When I was 10 years old, Så nu er det faktisk Storcenteret. Der er ikke så meget at lave, fordi der er mange vagter og medarbejdere. Så nu så skal vi over og ding dong ditch herover. Så er det så. Står her i dag med Texas Dumont og kameramand Jakob Poulsen. Hvem har vi her? Lukas Poulsen. Lukas Poulsen. Okay. Hvad gammel er du? 12. Hvor bor du? Hvor bor du? Det siger man ikke på kamera. Jamen ja. Får du heller hos? Nej. Ved du, hvem Bunny Blue er? Så nu har vi barberen her. Hvad har du at sige til kameraet? Hvis I vil have en frisk fade, så kom til Mandolinvej 1. Og kan vi godt lige se nogle af dine cuts her? Kan I se, den er lidt gammel, men så... Den er stadig frisk. Jeg forstår ikke. Så hvad, hvad skal jeg godt lige Bonnie Blue? Det vil jeg helst ikke svare på. Så får du hellere host? Overhovedet ikke. Så heller ikke. Alura Kubaro. A nigga for a reason.